Men det, jeg skal tale om, det er jo den her skolemadsordning, som startede op sidste skoleår. Kører altså på andet år i de københavnske folkeskoler. Og målet fra starten har jo været at få det ud på alle skoler. Det skal dog lige siges, at vi har en model, der varierer lidt fra den her, jeg primært vil fortælle om, men og det er den, der hedder madskole, og den vil jeg også lige komme lidt ind på til allersidst. Det er et projekt, som jo er startet op af børne- og ungeforvaltningen i Københavns Kommune. Og de hyder så Københavns Madhus ind til at udvikle konceptet for det her skolemadsprojekt. Fordi det er, som der vist også stod på den første slide, så er det meget mere end mad. Kommunen har virkelig haft en stor ambition om at nå langt ud over, at maden bare skal være et eller andet serviceorgan, der sidder eller er placeret et eller andet sted nede i en krog på skolen. At det her, det skulle gerne gå hen og rent faktisk kunne ændre noget på madkulturen på skolerne, i spisesituationerne, men også optimalt set få en eller anden pædagogisk funktion eller indflydelse på det, der foregår omkring maden. Og der har Københavns Madhus så været inde omkring udviklingen af det, og jeg ved ikke, om I kender så meget til Madhuset, men det er sådan et sted, der er blevet startet op for at sikre, at alt mad i det offentlige rum i København, altså i børnehaver, i skoler og plejehjem osv., det holder sådan et vist kulinarisk og næringsmæssigt niveau. Og det har selvfølgelig også været en rigtig, rigtig spændende opgave for os at komme ind omkring det her. Så det er sådan, vi er sådan en blanding af kokke og ernæringseksperter, skolelærer og akademikere og kommunikationsfolk, alt muligt blandet, der sidder og arbejder med de her madkulturprojekter, som det jo sådan helt overordnet set kan kaldes. Jeg vil ikke sådan trætte jer helt vildt meget med en masse tal og procenter og sådan noget. Jeg vil faktisk hellere sådan gå lidt på konceptet og på nogle af idéerne, vi har omkring IT, men jeg kan da sådan lige fortælle jer, at det her det er noget af det, vi sådan prøver at holde fast i, de her tre ben. Det skal være sund, frisk, udfordrende mad. Det skal være 75% økologisk, og så den her maddannelse, som vi sådan hele tiden prøver at få øje. Så hvad er det? Hvad er det her maddannelse for noget? Fordi vi vil så gerne væk fra den der affodringskultur, som man desværre ser rigtig mange steder i offentlig mad. Den skal vi ikke have noget af i skolen. Det her, det er sådan prisniveauet, som det er nu. Der er sådan, det varierer lidt fra, afhængig af, hvordan man køber sin mad. Så kan man, køber man sådan fra dag til dag, og sådan lidt som erstatning for madpakken, så bliver det 23 kroner for det her måltid. Og så kan I se, det varierer sådan lidt, alt afhængig af, hvordan man i øvrigt bruger det. Så bruger man det fast, så kan man altså få skolemad, varmt økologisk skolemad hver dag til 18 kroner. Og sådan oprindeligt, så har vi sådan delt maden ind i sådan tre kategorier, altså i forhold til indskolingselever, mellemtrin og udskoling. Og det har vi selvfølgelig gjort, fordi der er jo kolossalt stor forskel på, hvad man har brug for, når man går i 0. og 9. Og der er også stor forskel på, hvordan man sådan rent kulinarisk skal udfordres. Det er klart. Nu er der så kun to heroppe, og det er fordi, vi faktisk blev nødt til at tage tilbud til indskolingen væk her for et stykke tid siden, fordi vi simpelthen vurderede, at det var ikke på det niveau, vi synes, det skulle være endnu. Så den arbejder vi på at finde løsning for. Men ellers så er det så vidt som muligt tilpasset de her forskellige alderstrin. Og noget af det, vi sådan har prøvet at også tænke ind i det, det er jo, at vi skal have engageret de her elever. Fordi noget af det, vi tror på, der er forskellen på at bare gå ned og købe noget mad, og så rent faktisk være med til at lave det, det er, at det er der, den der maddannelse opstår. Det er der, man rent faktisk bliver i stand til at begynde at træffe nogle af de her valg for sig selv senere i livet, når man begynder at selv få kontrol over sine frokostpenge, eller man for første gang skal til at købe ind, når man flytter hjemmefra, og så videre. Så det har helt klart været sådan et stort fokus, at vi skal engagere de her elever,
så meget som muligt i produktionen af maden, men også i alt muligt andet omkring maden. For eksempel, som I kan se her, så har det været sådan et stort klagepunkt tidligere ved tidligere skolemadsordninger, at de mindre elever skulle forlade timen og så ned og hente maden. Og det var selvfølgelig af faglige årsager, så brød det timen op. Men der var også mange af de mindre elever, som var lidt utrygge ved den der situation. Så sådan for at imødekomme det lidt, så har vi sådan gjort det til en af de her funktioner, en af de her værtskabsfunktioner, kan man sige, der er i forbindelse med dem, der står for den daglige produktion af mad. Jeg kan måske også lige nævne, at vi har i de her køkkener, som vi har fået bygget rundt omkring på alle skolerne, der er ansat en køkkenansvarlig 3 timer hver dag fra 9 til 12, som altså starter produktionen op. Maden kommer fra, på de her IT-skoler, der kommer maden fra et centralt køkken, hvor noget af det er lavet før, og noget af det bliver lavet på skolen. Og den sidste af de 3 timer, der kommer der så en hel klasse ned hver dag sammen med en lærer, og så deltager de så i produktionen af maden. Og det var vel egentlig det, jeg lige stod og sagde. Vi vil rigtig gerne have det her værtskab ind som en del af det. Og vi vil selvfølgelig gerne have, at de tager ejerskab på maden. Og noget af det, vi forsøger at skabe noget ejerskab omkring, det er sådan igennem købmandskabet, at vi vil rigtig gerne gøre det her til en sådan lille kommerciel købmand, der ligger på skolen. Fordi vi er ret sikre på, at hvis vi lykkes med at tage skolen, få skolen til at tage økonomisk ansvar for det her mad, så vil vi også mindske spild, og vi vil få et langt større engagement fra ledelsen og også fra eleverne, fordi lige pludselig så har de faktisk også mulighed for at tjene nogle penge. Hvor man også tidligere kunne se ved skolemadsordninger, så blev der altså smidt rigtig meget mad ud, fordi skolen ikke sådan havde noget økonomisk ansvar for, hvad der blev bestilt hjem. Men vi har rigtig meget, vi har også rigtig meget fokus på den her spisekultur, eller spisesituation, som det er. Vi tror virkelig, der er rigtig meget at hente i den her spisesituation. Der er mange, jeg ved ikke, om der er nogle skolelærer til stede her, men der er rigtig mange skolelærer, som har fortalt os, de har svært ved at løse den der dannelsesdel. Der er sådan det her uddannelseskrav, og så det her dannelseskrav i folkeskolen. Og det her dannelses, det er tit sådan noget meget abstrakt noget, der sådan sker på gangene, og nogle gange i klassens timer og sådan noget. Men der, hvor vi kan se, der er et rigtig godt rum, eller i hvert fald en rigtig god situation for det her dannelse, det er omkring frokosten. Og derfor har det så også været vigtigt for os, at de små klasser for eksempel ikke skulle bryde deres frokostpause op, og 3 skulle afsted, og nogen havde madpakker osv., at de rent faktisk havde mulighed for at sidde og spise sammen. Og vi har virkelig prøvet at lægge op til, at man som lærer tager den her spisesituation meget alvorligt, og virkelig tænker den ind som et sådan fællesskabende projekt. Fordi altså, vi mødes jo stort set aldrig. Jeg kan se, der er jo ikke nogen, der ikke har noget foran sig, at man kan indtage på en eller anden måde. Det er jo altid det, vi gør. Hvis vi skal socialisere, eller vi skal have en god snak, eller et eller andet, så mødes vi altså internt noget. Og det skal vi selvfølgelig også gøre i folkeskolen, det skal vores elever selvfølgelig også gøre der. Også fordi der er altså mange af dem, og det hører vi også fra mange lærere, der er mange af dem, der ikke har de der spisesituationer derhjemme længere. Det er desværre måske en kultur, der er ved at, eller i hvert fald lidt i opbrud. Hvor man spiser sammen, så gør man det måske foran fjernsynet.